Og selvfølgelig regner det. Ja, det gør det da lige, når man skal til at record. Jamen, hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode i Nefras Vejplans Eventyr. Og i dag, der skal vi simpelthen forhåbentlig komme til end. Hvis min plan, hvis det går efter planen i dag, så er vi i hvert fald i end, fordi at vi har ikke klaret nogen achievements her de senere par episoder. Og hvis I kigger hen i en advancement, hedder det, så er der simpelthen noget, der hedder, at vi skal følge et ender, og vi skal komme til end. Og begge to skal vi forhåbentlig klare i dag. Så det, jeg egentlig gør til at starte med, det er, at jeg vil jo gerne have looting på mit sværd, fordi at vi skal finde nogle endermans her, så vi skal dræbe nogen, eller hvad hedder det, så vi kan få noget, nogle ender eyes. Og det skal vi jo ligesom, det vil vi ikke bruge hele dagen på, der vil vi gerne have noget hjælp for looting. Så derfor så laver vi et iron sværd, for jeg tænker ikke, at at det kommer til at blive, vi behøver sikkert bruge diamonds til det, fordi at alt andet end endermans kan vi bare nakke med vores normale sværd, og så kan vi nakke kun endermans med vores iron sværd, som der forhåbentlig kommer looting på. Og der var ikke looting der, så altså det vi skal gøre, det er at vi skal have fundet for eksempel nogle stensværd og forskellige stentools, som vi skal bruge, som vi kan enchante en ho, den tror jeg ikke man kan enchante. Og det skal vi så have gjort sådan så at vi ligesom får alle de der enchants til at forsvinde, så der kan komme looting til sidst. Så det man gør, hvis I ikke ved det i hvert fald, så kigger man lige først. Det har vi lige gjort. Der er kun kedeligt. Vi kunne godt til at, hvad hedder det, tage det her og så håbe på at der kom noget, men det vil man jo aldrig gøre. Og lige nu så er vores enchantment table, den er jo sådan rimelig, hvad skal man kalde det, der er ikke rigtig noget, nogen bøger rundt om, og der er det her, at vi ligesom har fundet nogle bøger fra den der village, som vi fandt. Så vi laver lige nogle bøger, bare så det går lidt bedre, kan man sige, og så fjerner vi den her, og så kan vi faktisk også have lavet et specielt sted til den, og det kunne vi jo lave hernede et eller andet sted. Der er vores enderportal, eller netherportal, så kan vi måske lave den her, så hvis jeg lige hurtigt laver et rum til den, det kunne være fedt nok, så kunne vi have sådan et enchanting sted. Og vi skal også have indrettet det her, det er rimelig grimt. Men vi gør det lige der. En længere hen, tror jeg. Jeg tror faktisk, vi gør det her. Og så graver vi simpelthen bare ud til den her, og så kan vi stille de her bogreoler op, så det kommer til at se lidt pænt ud. Ja, det blev ikke til så meget, men man kan sige, at nu fra at gå fra at have nogle lidt dårligere enchants, nu er der simpelthen nogle lidt bedre. Og se, vi har noget sharpness 2 her, og det vil vi jo ikke have. Vi vil hellere have noget looting. Så vi tager bare den her, og enchanter den selvfølgelig med den allerdårligste enchant. Og så nu kommer der nogle nye, og den vil vi stadig ikke have. Så derfor så enchanter vi den med noget med det dårligste. Og så gør vi simpelthen bare det indtil, at vi får noget looting. Det er simpelthen sådan, vi gør det. Der er noget unbreaking, det vil jeg faktisk, det vil jeg gerne have. Men der er simpelthen ikke noget her, og det bliver man bare ved med at gøre indtil, at vores... der kom en looting 1. Bum, den skal vi da have. Så tager vi den, og så kan vi jo selvfølgelig altid combine det med noget bedre. Så det er jo faktisk rimelig godt det her. Nu har vi looting 1, så går vi lige op her, for vi har masser af iron. Det er ikke lige noget, vi skal bekymre os om. Vi har en stack der. Vi har faktisk 9 styks, eller 9 blocks der. Så det vi gør, det er, at vi simpelthen lige laver et par af de her svær. Måske 3 styks. Så gør vi det. Og så tager vi og fortsætter det, som jeg lige har gjort der et par gange. Og vi skal have nogle flere svær. Fordi det her, det er ikke nok. Vi har en hængers 3 på os. Så det er simpelthen sådan, det kommer til at fungere. Hvis I ikke kendte det her trick, så har jeg lært noget nyt. Det var så ikke lige meningen. Men nu har vi i hvert fald nok træer, kan man sige. Eller ikke træer, svær. Og lapis, det burde vi også have nok af. Og levels, det det må vi se ud til den tid. Men lad os lige prøve at se. Bum, der er ikke noget. Tilbage med den. Og den her, yes, så det tror jeg egentlig bare, jeg gør. Og så kommer jeg tilbage igen, når vi har fået et looting 3 svær. We'll be right back.
Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig er der bare sådan en her i min baghave, skutter. Hvorfor har jeg aldrig set det før nu? Jeg gik bare og samlede kort, eller det var mere samlet XP, fordi jeg skal jo ligesom have lavet det svært. Og det tog åbenbart længere tid, end jeg troede. Og så går jeg og samler kort, og så er der det her i min baghave. Prøv at, jeg skal have en sadel, og det skal jeg da have lige nu. Og ved du, kan de lige dø, de her eventuelt? Men ellers så, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har set det her. Kan de slå de her? Det vidste jeg sgu da ikke. Jeg troede det kun, det var, nummer to størrelse, der kunne. Nå, det kan godt være, at jeg tænker på slimes. Nå, men i hvert fald, så skal vi lige, inden at vi går til enden, nu der er mange ting, jeg bliver distraheret af, så skal vi lige have udforsket det her. Og det tror jeg bare, jeg gør hurtigt, rigtig hurtigt. Det er ikke noget, som jeg kommer til at bruge rigtig meget tid på. Jeg tror bare lige, at sprinter lidt rundt og ser lige på de forskellige ting, og så, ser, om der er en sadel eller et eller andet spændende. Og så, så skynder jeg mig tilbage til det, vi skulle lave i dag. Fordi at, jeg er mega, spændt på at se, om der er. Det er det, der irriterende ved at smadre netherrack, når man har en okay god pickaxe, fordi den nakker det bare fuldstændig. Og ja, okay, gast. Kan du? Ja, yes. Vi tror, vi smutter herfra. Men jeg smutter i hvert fald lige lidt rundt herinde, og så kommer jeg tilbage igen, hvis der sker et eller andet spændende. Jo, selvfølgelig er der da nether quartz her. Eller hvad det hedder, wart, ikke quartz. ja, selvfølgelig er der da det her, og fordi jeg har jo ikke gået rundt og let i lang tid efter sådan nogle har jeg da bare slet ikke løbet mange kilometer for at finde. Nej, det er ikke det der er sket. Det er ikke fordi den var i min baghave hele tiden, det er ikke derfor. Åh, men altså, det er nogle gange, så kan jeg godt fortryde lidt, at ja, der er mange ting, jeg kan fortryde. Og i den allerførste kiste, jeg åbner, hvad finder jeg? To sadler. Altså, hvad siger man så? Så siger man da ka-ching. Så er det måske ikke lige så dårligt oven på alle de ting, der lige er sket her. Det er måske meget opvarende, eller hvad det hedder. Ja, ord, dem kan jeg også. Men lad os bare smutte videre her og se, om der er nogle spændende ting. Der er en kiste mere. Endnu en sadel. Vi kan få en hel masse heste nu. Flint and Steel, ved du hvad? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gider have. Lad os da egentlig bare. Hvorfor løber jeg rundt med min looting svær på mig? Det er måske også mindre heldigt. Kan du lige? Dammit. Gider ikke sådan der. Okay. Men nu tror jeg ikke, at jeg forstyrrer jer mere. Nu tror jeg bare, at jeg går tilbage igen og finder noget mere looting. Og der fik vi faktisk den fjerde og sidste enchant. Og med den, der kan vi nu simpelthen, lad os lige gøre det, looting og looting. Nej, vent, vi skal have sharpness på os. Så er der en sharpness og looting. Så er der mere looting. Selvfølgelig har vi ikke nok til den store finale. Og så er der ikke nok men altså, jeg gider ikke ud og hente flere quartz. Okay, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet i en fart. Giv mig lige 2 sekunder. Okay, er I klar? Nu føler jeg ligesom, der er... Ja, sådan. Yes, nu har vi nok XP, næsten 30 levels. Det er altid godt. Okay, så vi havde looting 2 der. Så er der et looting 2 mere. Og så er der simpelthen sharpness 2, looting 3 svær. Ja tak. Og så er der mange af jer, der sidder sikkert og tænker... jamen, spyplant... Du kunne bare have... Okay, det er faktisk lidt irriterende. Du kunne bare have nakket en hel masse endermans på al den tid, du har brugt på ligesom at få det her svær. Og der har du ret, min lille ven, der har en meget lys stemme, og så skifter over til en meget mørk stemme bagefter. der har du ret, og det er ikke kun fordi, at jeg skal ikke kun bruge det her svær til at nakke endermans. Det er jo bare godt at have et looting 3 svær, tænker jeg. Og... nu er det så nu, at jeg skal ud på en rejse, og på den rejse, der har jeg faktisk mere end et mål. Fordi mit ene mål er selvfølgelig at få en hel masse endermans. Mit andet mål er at finde en hest. Ja tak. Og jeg ved ikke, om I så det i timelapsen, eller da jeg var ude og... Halløj. Da jeg var ude og mine. Men i hvert fald så... Hvad hedder det? Så har jeg fået lavet den her bro, eller what? Bro? Den her rail ting. Og det er simpelthen over til den der village by, som jeg har, som vi fandt. Og der har jeg bare lavet en lille netherportal, hedder det. Og den fører simpelthen bare lige direkte over til dem. Og ja,
Hvorfor klikker jeg hele tiden kryds? Det ved jeg ikke. Eller escape. Ja, det har jeg gjort her, fordi jeg ville ikke have, at der var nogen endermans, villagers, der gik igennem portalen. Men nu er vi simpelthen over hos den her village, og der står de alle sammen. Halløj. Og jeg tænker, at det er et godt udgangspunkt at gå fra og gå rundt og finde en hest her og finde nogle endermans. Det skal jo lige blive nat først, men jeg tænker, at jeg tror faktisk, at det er med, at deserts, sand, ja, ørkner tror jeg det hedder, det er rigtig godt for nogle endermans. Så egentlig så tror jeg egentlig bare, at jeg smutter ud på lidt af en tur, og jeg ved, at mit hus ligger i den retning, så der skal jeg ikke gå, selvom det er meget fristende at gå ud på den her mark her. Er det en hest? Nej, der er ikke nogen hest. Dammit. Men i hvert fald, så har jeg to mål, og det er altid godt at gå ud på eventyr med mere end et mål, fordi så er der større chance for, at i hvert fald en af tingene ligesom lykkes. Men hovedmålet er selvfølgelig at få nogle Ender Pearls, så vi kan komme til end i den her episode. Eller i hvert fald få lavet nogle Eye of Enders, så vi kan komme til end. Ja, så i hvert fald så smutter jeg lige lidt rundt her, og så kommer jeg tilbage igen, når vi forhåbentlig har fundet en af de to ting, jeg leder efter. Er det her bare mig, eller er det et utroligt fladt sted, det her? Altså, det er helt fladt. Det er virkelig sindssygt. Jeg har næsten aldrig set noget så fladt som det her. Og så kommer der bare, altså, kæmpe højt. Og så er der helt fladt. Og så er der selvfølgelig sådan en desert derovre. Så ved du hvad, det er bare virkelig godt sted, det her, jeg står lige nu. Og så har jeg også fået nakket nogle køer, for jeg tænker, læder, det skal vi jo bruge til at lave nogle flere bogreoler, så vi kan få vores enchantment table op og køre på fuld drøn med 30 levels, eller med de højeste enchants og sådan noget. Så nu er jeg her, og nu skal jeg simpelthen bare vente til det bliver nat, så jeg kan, hvad er det, jeg skal? Jeg skal finde nogle endermans. Det er sådan, det er. Der er et tempel. Det skal vi sgu da raide. Er det heste? Er det heste? Eller er det lamaer? Ej, det er får, dammit. Jeg ser farver, så tænker jeg bare, at det er heste. Men det er bare får. Jeg har lige glemt, at får, og de også kan have andre farver end hvid. Så ja. Men lad os egentlig bare gå ind i det her tempel her, og så tjekke, hvad der er. Og vi kan også få noget gratis TNT, for det er der også i sådan et her tempel. Yes, og det er ikke blevet raided endnu. Så ja, der har ikke været andre forbi, kan man sige. Det var altid rart. Så lad os da bare lige fjerne den der, fordi den kommer jeg til at trykke på, helt klart. Så vi fjerner bare lige det her, og vi venter lige hurtigt med, og vent, der kan man bare smide med hånden jo, det var dumt. Nå, yes, der er gun, og selvfølgelig er der en sadel, sweeping edge 1, puff, den gider vi sgu ikke have, og bones, det vil vi gerne have faktisk, og golden apple, gunpowder, noget iron, ved du hvad, hallo, sådan der, det er faktisk, wow, det er en rimelig sindssyg kiste, hvis jeg lige skal have lov at sige et eller andet. Og det skal jeg faktisk. Nå, men så laver vi det gamle trick med at komme hele vejen op. Det er gammelt, men det virker. Det er faktisk rimelig godt, hvis der er nogen af jer, der ikke kender det. Så prøv at se, hvad man gør. Så gør man bare sådan her, og bum, så er du simpelthen hele vejen oppe, uden at have brugt nogen blocks. Og så lad os lige hurtigt gøre sådan her, så vi ved, at det her har jeg rated, bare så man ikke er i tvivl. Fordi det kunne godt ligne mig at tænke, uha, det er et nyt tempel. Og så er det bare overhovedet ikke. Men det er faktisk allerede blevet nat i den tid, vi har været lang tid, skal I tænke på. Det var rigtig længe, vi var dernede. Så nu er der spawnet en hel masse monstre. Så det jeg egentlig gør, faktisk, lige inden at vi gør, at man bliver dræbt. What? Hvordan kan de? Okay, jeg vidste ikke, at de gav det der honker noget. Det er mærkeligt. Nå, men lad os da egentlig bare få vores, det der ind på vores bar. Og så tror jeg bare, jeg står herude, og så kommer der måske en lille timelapse, eller i hvert fald en lille montage af mig, som dræber nogle endermans. Forhåbentlig får nogle enderpearls af det. Så ja, vi ses forhåbentlig efter en vellykket enderpearl action. Action hvad? Jeg mente aktion, eller en yes. Og det er faktisk ved at blive dag her, og nu har jeg lige fundet to endermans. Det er rimelig risky måske at tage to på en gang. Det er faktisk rigtig risky at tage to på en gang. Det er faktisk lidt for risky at tage to på en gang. Det er måske meget dårligt at tage to på en gang, nu hvor jeg lige tænker mig om. Spis mad. Nej. 1 HP. Okay, det er måske knap så godt. Det er måske ikke så godt det her.
på nogen måde særlig godt. Huh, okay, okay. Hvad gør vi? Hvordan gør vi det her? Er de stadig? De er så meget stadig efter mig. Er de begge to efter mig? Der er en der. Bab. Kom nu. Han skal ikke ramme mig. Han skal ikke ramme mig. Jeg fik en. Er han stadig efter mig, ham den anden? Okay, han er ikke efter mig. Okay. Yes. Jamen, to Endermans. Den er stadig efter mig, den ikke? Den er ikke stadig efter. Den teleporterer bare. Okay. Okay, jeg vil... Hvorfor teleporterer den hele tiden efter mig? Nå, jeg vil bare sige, at det var de to sidste, fordi at jeg har 15 nu. Giv dig at gå væk, eller lad være med at gå væk. Jeg skal faktisk bruge dig til et eller andet. Tag også lige ham her med, tænker jeg. Kan jeg lige se? Halløj. Halløjsa, vil du kigge på mig? Min lille ven? Gider den mig ikke, eller hvad sker der? Hallo? Gider du? Troller den mig, eller hvad sker der? Kan man ikke bare... Jeg har kigget på dem alle sammen. Hvorfor gider han mig ikke? Dø, skudda. Du sad en 1 HP. Det er måske derfor, den ikke gad mig. Nå, okay. Yes, men i hvert fald så har vi lige præcis 16. Og nu kan jeg jo ikke huske, at skal man bare bruge én enderpøde til at lave én Eye of Ender, eller hvordan er det? Det kan jeg ikke helt huske. Men jeg tror faktisk godt, at man kan overleve med sådan... Ja, hvad kan man egentlig overleve med? Sådan 5 stykker eller sådan noget, tror jeg faktisk godt, man kan finde en... sådan en hel en portal der med 5 stykker eller et eller andet, så jeg tror faktisk vi er good, hvis det er man får en per en enderpøde. Og så har jeg skrevet ned i chatten koordinaterne til der hvor jeg bor, så eller i hvert fald til den der village der. Så der tror jeg egentlig bare at jeg løber hen nu og så kan vi mødes der på et tidspunkt. Ja, det havde jeg jo heller ikke helt sådan tænkt over at vi også skal bruge noget blaze powder, men det er jo ikke så svært, fordi vi har jo simpelthen vores farm der, som er sådan rimelig tæt på i End, som vi faktisk lige har fundet ud af. Så 5 Eye of Enders, det er sgu da ikke særlig dumt, og vi kan faktisk lave 11 mere. Så jeg tror egentlig bare lige, jeg finder nogle flere af de her blazes, og så kan vi faktisk så kan vi allerede begive os ud nu på hen til End. Det tænker jeg sgu, hvor var det nu den var? Kan jeg huske det? Jeg tror faktisk lige, at jeg tager min render distance op på 32. Der skal den i hvert fald være. Det kommer ikke til at lagge. Men er det måske, var det den her portal? Den var tæt på en eller anden portal. Jeg kan bare ikke huske, okay, det lagger. Jeg skal bare lige have fundet den, og så kan jeg godt skrue ned igen. Bare roligt. Okay, det var, jeg tror, det var den her portal herover. Og så bag den eller sådan noget. Deromme, tror jeg, det var. Ja, så der løber vi lige over. Får nogle ender, eller får nogle blaze rods. Og så er det til at begive sig ud. Eller tid til at begive sig ud. På en lang rejse. Og forhåbentlig en succesfuld rejse. Vent. Vi skal jo også bruge en hel masse til at lave. Var det her? Ja, det var der. Okay, nu er det ved at være irriterende. Vi skal på 10. Så i hvert fald så tror jeg vi smutter ud. Men i hvert fald, hvorfor siger jeg hele tiden i hvert fald? Vi skal jo bruge nogle af de der Eye of Enders der til rundt om den der. Var det ikke 9 man skulle bruge eller sådan noget? Er der ikke sådan 3x3? Man skal i hvert fald bruge 9, det ved jeg. Og vi har 16 i alt, når jeg lige finder dem her. Så har vi 16. Så det vil sige, at vi må højst bruge 7. Og jeg tror godt, vi kan bruge lidt mere, fordi at der plejer altid at sidde et par stykker i. Men det, jeg har hørt et eller andet om, at det er totalt random, om der sidder 0, eller om der sidder alle sammen i, eller et eller andet. Så derfor så kan vi jo altid bare lige... Har jeg åbnet den der? Nej, det har jeg ikke. Horse armor, det siger jeg ikke nej til. Okay, der skal man i hvert fald ikke falde ned. Men jeg tror, det er meget random, hvordan... hvor mange der er i. Så derfor så går vi ud fra, vi skal altid bare gå ud fra, at der sidder 0 i. Så vi skal jo selvfølgelig bare ja, hvorfor kan jeg ikke? Okay, det kan jeg også godt. Vi skal bare gå ud fra, at der sidder 0 i. Og så kan vi jo prøve at ja, klare det hele. Og jeg har ikke fået mit lootingsvær med, så der må jeg egentlig bare nakke de her blazes sådan. Kan du være sød og forsvinde, skulle det? Bab, hvorfor gad den ikke? Der er også en blaze, der er en blaze. Der er faktisk 2 blazes. Okay, nu begynder det at blive lidt vanskeligt. Hej, der er 3 blazes. Der er jo en blaze spawner, skulle det. Det er derfor. Okay, nu er det måske nu, at man skulle have haft et skjold med eller et eller andet. Men nej du. Hej. Skelet, halløj med dig. Okay, der er også en der. Kan du lige forsvinde ud af mit åsyn? Okay, det er måske lidt mere... Hej. Hvad skal vi gøre her? Gider du være sød at gå væk fra... fra kanten, jeg kan sgu da ikke få dine ting, når du er derhenne. Men på den anden side, kan du ikke lige dø først, og så kan jeg
få de her andre til at spawn. Gider I, hvad så spawn? Oh, hej. Okay, der spawner nogen. Der spawner nogen. Bap, bap, der. Der. Jo, vi fik en. Sådan der. Og vi fik ikke flere. Okay, vi har en indtil videre. Det er bedre end 0, kan man sige. Så, så er vi selvfølgelig på den rigtige, på den rigtige vej. Yes. Så jeg kommer bare tilbage igen. Det ser faktisk lidt cool ud, at der var sådan en ild i de der to sider der. Nå, jeg kommer tilbage igen lige om lidt. Og vi burde være klar. Bum. Og Eye of Ender, sådan. Okay, nu er vi simpelthen klar til at smutte ud. Men jeg ved ikke, om vi skal gøre det i denne episode. Jeg har ingen anelse om, hvor langt den er blevet indtil videre. For mig har den været et par timer, men jeg ved ikke, hvor lang tid den er for jer. Jeg har faktisk ingen anelse, fordi jeg har lavet så meget off-cam, så jeg ved slet ikke, om at den... Altså, for lige nu føler jeg bare, at den er, bliver sådan en time lang. Men det ved jeg, den overhovedet ikke er, for jeg har bare... Altså, jeg har næsten ikke sagt så meget. Jeg har ikke talt så meget, men den er stadig blevet meget lang. Så jeg tror faktisk, at vi venter med at gøre det her til næste episode. Og en anden ting, jeg også lige har fundet ud af, det er jo, at vi skal også have dræbt Witheren. Så der er looting 3 for at finde de der skulls jo heller ikke dumt, kan man sige. Så i hvert fald, så vil jeg sige tusind tak, fordi I sad og kiggede med den video. Hvis I kunne lide den, må I smide et like. Og hvis I gerne vil have, at jeg skal tale om et eller andet i næste episode, så må I gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal tale om. Fordi så gør vi selvfølgelig det i næste episode. Yes. Men i hvert fald, så vil jeg sige tak, fordi I sad og kiggede med. Og vi ses i næste video. Hej.